Hej Ford-entusiaster. Jeg plejer jo at lave lidt film omkring min gamle 4500 rendegraver og de problemer, der følger med der. Det her lille indslag, det kommer faktisk ikke til at handle så meget om rendegraveren, men alligevel, fordi som I alle ved, der har sådan en, ved jo, at alt hvad der hedder pløkker og navler og huller med bøsninger og så videre, det er jo på de der gamle modeller efterhånden så slidt, at man er nødt til at gøre noget. Og kodeordet er line boring, og det ved I sikkert, hvad er, men sådan lige for dem, der ikke gør måske, så handler det om, at man groft sagt har et stykke aksel, man kan sætte igennem to huller, der skal sidde over for hinanden, for eksempel på en skovl eller tilsvarende, sådan som man laver to huller, der er fuldstændig over for hinanden, med henblik på at sætte en pløk i, eller nogle bøsninger, eller hvad man nu vil. Det har jeg selvfølgelig gået og luret på, og jeg har kigget på internettet og så videre. Der findes noget voldsomt fint udstyr til det, som er økonomisk er langt ud over, hvad jeg vil kaste i det. Så jeg tænkte, hvordan kan vi gøre det her på bedste manér og til billige penge? Og det har jeg gået og tænkt over længe, og så slog det mig lige pludselig, fordi jeg satte og tænkte, magnetboremaskine, det var en rar ting at have. Og så tog den ene tanke den anden og tænkte, jamen en magnetboremaskine for pokker, kunne det være løsningen på det her lineboring, du ved, fordi man skal jo ligesom kunne styre et drejestål igennem det her og så videre. Og kunne man forestille sig, at man lavede nogle beslag, man kunne sætte en magnetboremaskine på, og så have alt det her samtidig med, at man kunne justere hastighed og så videre. Jeg var helt sikker på, at jeg var det største talent, da jeg fik den der idé der. I det samme træder min søn ind ad døren, og jeg præsenterer stolt ideen, hvor til han svarer, nej, men det er sikkert en god idé, så kan du jo kigge på Vivor. Og jeg anede ikke, hvad Vivor det var. Men jeg var inde og kigge på deres hjemmeside, og jeg indrømmer, det er en kinesisk hjemmeside, det er et kinesisk produkt i hvert fald. Men hvad jeg kunne se med det samme, det var jo, at det var til særdeles favorable priser i forhold til, hvad sådan noget koster på danske hjemmesider. Så det blev jeg jo lige noget fristet af. Jeg tænkte, vi må heller lige prøve at se på YouTube som sædvanligt, er der nogen, der kender det her produkt og så videre. Jeg så nogle film og så videre, og folk var faktisk, at de film, jeg har fundet, ret positivt overrasket over kvaliteten, eller hvor meget value man fik for money. Så det var jeg fortsat vældig fristet af. Og jeg besluttede mig for, at sådan en vil jeg købe. Hvis der er nogen af jer, som vil gøre det samme, så vil jeg bare lige sige, at mine erfaringer med det der køb er, at man skal være rigtig opmærksom på, hvad det er, de skriver. Fordi maskinerne bliver sådan set solgt i sæt, altså hvor man tager en maskine, og så hælder man noget tilbehør i kassen, for ligesom at gøre det hele lidt lækker og lidt salgbart. Jeg kunne jo så godt finde ud af, at de løsninger, hvor der var mest udstyr med, var nok de maskiner, som var, kan man kalde det, mest uinteressante. Og jeg havde jo ligesom sagt til mig selv, jamen hvis jeg skal købe sådan en, så vil jeg have en, som kan, har variabel hastighed på, fordi jeg tænker, når man skal bruge det til at linebore med, så er det vigtigt at kunne styre hastigheden. Og så tænkte jeg, så vil jeg også have en med frem- og tilbageløb på, eller højre-venstre omdrejning, hvad man nu vil kalde det. Og det kunne man også få. Og jeg fandt så en, som jeg håber er den der i den her kasse, som kunne alt det der. Og faktisk til meget billige penge. Jeg mener, det var 1540, og der kom ikke nogen forsendelsesomkostninger til. Det synes jeg var attraktivt. Og den får jeg puttet i ko, og der kommer ordrebekræftelse, og det går flyflux det hele. Men så opdager jeg, og jeg håber, eller jeg tror, det er min egen fejl, men i alt det der søgen efter det der, har jeg så overset, at den der er her i, den er ikke med frem- og tilbageløb. Den skulle have variabel hastighed, men det får vi se lige om lidt.
Samtidig så tænkte jeg jo, at til det her udstyr eller værktøj, som jeg agter at lave, skulle bruge nogle lejer. Og nu får jeg ikke reklamepenge ved billiglejer.dk, men jeg synes alligevel, de fortjener lidt ros. Fordi jeg fandt sådan nogle flancelejer til 30 mm akselstål, som jeg tænker er til sådan en gammel Ford af størrelsen. Den må ikke være større, for ellers kan jeg ikke få dem igennem alle steder og så videre. Og de her lejer, selvfølgelig er det noget kinesisk sage også bevares, men de er så umanerligt billige, at man skulle tro, det er løgn. De har en minimums ordre mængde, som for at de gider behandle det er 200 kroner. Man skal ikke belønne dem, hvis man ikke skal købe for 200 kroner. Så jeg måtte altså, på trods af, at jeg skulle bruge, reelt kun skulle bruge 2, så måtte jeg putte 5 i kurv, for at den ville ekspedere ordren. Så det betyder så med andre ord, at det er under en 50'er for sådan et flanceleje her med simmering eller olietækning i og så videre. Der følger der en lille smørnibbel med en lille plastikkæt på. Så jeg har altid været godt tilfreds med det, jeg har købt der. Men inden det her, det bliver for langt, og det regner jeg med, at det bliver afløst af som sædvanlig en del 2, når jeg får lavet noget af det her igen, hvis det lykkes. Om I har lyst til at være med til at pakke den her søjlebogemaskine op, fordi selv er jeg voldsomt spændt. Så nu tiger jeg lige stille lidt og prøver at se, om jeg kan få det her brækket op. På de film, jeg har set, der har alle faktisk været benovet over indpakningen. Og det kan jeg da også sige allerede nu, det tror jeg også, jeg har i hvert fald lagt en skruetrækker frem til at få det her brækket op. Og den er både klammet og tapet og så videre. Sådan. Og se, det er ret godt emballeret, som andre har sagt. Og kan jeg se, om jeg kan få fat i det her, uden at få det. Det kan være, at vi skal lægge den ned. Kom her. Det som folk de har også nævnt, det er, at der er faktisk krydsfiner i bunden på den her kasse. Altså den er virkelig lavet til at kunne tåle noget transport, og det kan jeg da godt se, folk har ret i. Så vi lige væk. Men ellers så skulle dyrt jo være her. Nu må vi se. Det er i hvert fald spændende indtil videre. Jeg kan i hvert fald se nu, at det er den model, som jeg godt var klar over, at jeg havde bestilt lidt forkert. Fordi den har tænd- og slukknap til magneten, tænd- og sluk til selve boremaskinen, og så har den variable hastighed. Ellers så er der lidt tilbehør til den. Det tror jeg, det her jeg står og gør her, det er der vist rigtig mange, der har gjort på YouTube. Det er i hvert fald mange af dem, jeg har set, så det er ingen grund til, at vi bruger så meget tid på. Der er en oliebeholder til, man kan sætte på, så der kan, så man kan smøre sit bord. Den kommer jo med sådan en Weldon 19 pasning, den her. Man kan få forskellige modeller, men jeg tænkte, Weldon 19 er den, jeg har lettest ved at lave fra et stykke 30 mm akselstål. Så er der håndtagene, som skal skrues i her. Jeg så en af dem, der har lavet tilsvarende film, der havde undersøgt, om man kunne vende det her om, sådan så man kunne sætte håndtaget over på den anden side, hvis man havde brug for det. Og det kan man altså. Man kan tage den der C-klips af der, så skal man lige køre boremaskinen helt op. Så kan man vende det rundt, hvis man af en eller anden årsag har behov for det. Og så er der her i en borepatron, som jeg har fået at vide, den skal man ikke sætte ret store, eller have ret store tanker om, fordi den er så pivskæv, at
at jeg ved ikke, om den ikke kan bruges til andet, men det er også lige meget. Der er en adapter med her fra det her, er det 12 mm gevind, det kan jeg ikke engang huske, og så over til den her Weldon 19 ting. Nøgle til, og så en brugsanvisning, og så videre. Men som sagt, når jeg lige får fat i noget akselstål og får magt over det, så tænker jeg lige vende tilbage og prøve at vise, hvad jeg kom frem til. Er det godt så længe?